Yes, vi har stillet os ud til FCK-bussen, som er ved at blive fyldt med spillere, som skal hjem til København. Vi er vel rimelig godt tilfredse, og det er de nok også. Jamen, det kan jeg se. Jeg har lige givet high five til Rasmus Falk. Barbro er her, og alle er glade og tilfredse med den her sejr i Aarhus. Den er simpelthen det var godt. Det så ikke sådan helt godt ud de første, 75-80 minutter. Jeg sad og blev lidt nervøs på indrømme. Jamen, altså for det første, at de scorer, og så er det vel ikke scorer på grund af den her offside-var, som jo var svært at se, før man så den igen. Der tænkte vi, at det her det kan gå helt galt, det kan blive 0 eller 1 point. Men så scorer vi 80 eller noget af den stil på et indarbejdet hjørnsbaksdetalje, lærer af Byg. Så går det fra noget smålort til noget sindssygt godt. Og med far for at gentage mig selv, så er det jo en fortællelse, kan man sige, at den der opadgående kurve, hvor FC København, selv når de kampe, hvor det hele ikke spiller, og alt ikke går deres vej, så vinder de. Altså, jeg synes jo ikke, det var en prægtig kamp af FCK. Vi spillede ikke særlig godt, vi havde problemer på midtbanen, men vi bevarede coolness undervejs. Og altså, jeg ved godt, det er en kliché at sige, at vi vidste godt, vi ville score, når det først sker. Efter 80 minutter. Det var selfie om bagved. Det var også lidt kommet. Men altså, de holdt jo hovedet koldt, og så vandt de fodboldkampen. Og uden at det var en, der skal ind i historiebog som en af de bedste, så var det godt. Det var skide godt. Men fed stemning på Aarhus Stadion, og jo en fantastisk afslutning for fansene, 2.000 fans, som spillerne kan gå ned og feste med efterkamp. De larmede som altid godt vores fans, og det var, jeg synes også, det var sjovt. Jeg synes altid, det er endnu mere sjovt at vinde i Aarhus. Jeg har boet herovre og også selv været på stadion, der var nogen med, der var bussen om et øjeblik. Og så var det sjovt at se sådan en aarhusianer, der stod efter kampen og opdater med Christoffersen, dommeren kom ud. Du er en stor lort. Det er bare sjovt. Det er en del af fodbold. Men det sjove er jo lidt, når nu du nævner Mads Christoffer Christoffersen, at VAR jo faktisk også har været med FC København det sidste stykke tid. Det er ligesom om alt er gået op i en højere enhed. Man skal selvfølgelig også opsøge det der. Jeg synes jo klart, at der var offside, så jeg synes ikke, der er så meget at rafle om. Men vi har haft nogle VAR-kendelser med os også. Men så var de der også og scorede, da de skulle til sidst. Det er super godkendt. Det havde det ikke været, hvis kampen kun havde varet 75 minutter. Den varede 94, og vi scorede to gange, og VK debuterede som målscorer, og alt er godt, at vi kører hjem herfra og har det dejligt, og måske senere i aften kun 5 og max 8 point efter nummer 1. Så det er godt det her. Der er også bedre. Løb med tegn, FCK! Der er FCK-fans. Det er så sagt, man. Vi tæller til 3, og så siger vi 1, 2, 3. Forza FC! Hvem havde de højeste odds på FCK's kampe i oktober måned? Det var igen Unibet.